Sebastian, jeg er 29 år gammel, og til dagligt arbejder jeg i Marmor Granit. Jeg hedder Thomas Molker, jeg er 56 år. Jeg stifter Marmor Granit, som jeg startede for 30 år siden. Vi leverer boreplader i dækton og natursten. Jeg startede med at blive udlært tømrer, hvor jeg efterfølgende har gået lidt mere i stenhuggervejen, fordi jeg synes, at arbejde med sten er meget mere mig. Jeg synes, det er et fantastisk produkt. Blandt andet arbejder vi meget med dækton og sejlstone, hvor de har mange forskellige former for udtryk. Man kan lave meget med sten. Det er næsten kun fantasien, der sætter grænser. Personligt så er jeg meget glad for dækton selv. Jeg har selv dækton derhjemme i mit eget køkken. Jeg synes, det er en dejlig egenskab, at man bare kan sætte nogle varme gryder og pander på, uden at skal tænke for meget over det. Og så er det utrolig nemt at vedligeholde. Vi lægger vægt på klassisk stenhuggeri samtidig med moderne materialer og teknologi. Jeg synes, det er en god produktudvikling fra Cosentino, fordi de prøver at hjælpe os som stenhugger, når vi skal skære boreplader. De prøver at finde altid nogle nye løsninger, nogle nye blandinger, hvor det går nemmere for os at skære boreplader, også for kunder. Du kan sige, vi får ikke helt nøjagtigt, hvad de har lavet, men de siger, det er nemmere at skære. Og så fra start det er svært at opdage det, for maskinen skærer, men når du skærer 30-40 plader, og det er ikke nogen knækker, og de går nemmere også med kanter, og det hele, så er det ligesom deres udvikling af altid at gå i baller i forhold til konkurrenter. Jeg tænker, hybrid-teknologien den er sindssygt vigtig, både for mig og mine kunder, da jeg ved, at jeg kan stå inden for, at Cosentino har lavet et produkt inden for sejlstone, der gør, at det er mere bæredygtigt, det er meget mere genanvendeligt fremstillet, både på vand og energi. Og så betyder det jo så, at jeg kan vise mine slutkunder en bordplade, der er meget mere bæredygtig og grønt fremstillet. Vores virksomhed har også sat nogle beslutninger, hvor vi efterhånden skifter vores biler med eldrevne biler. Samtidig med har vi overvejet at sætte solpaneler på tag, så vi kan spare så meget på energi. Jeg drømmer om, at mine sønner overtager virksomhed, og de bringer nogle nye teknologi og nye idéer. De skete meget i de sidste 30 år. Det bedste ved jobbet og branchen, det er helt klart, at jeg ikke har to kunder, der er ens. Om vi skal have en dæktonbordplade, eller om vi skal have en sejlstone, så kan vi hjælpe kunden med at finde den helt rigtige bordplade, der lige passer hjem til dem. En tilfreds kunder, det er det bedste, de kan ske. Vi er Rockmasters.